Montering af kantbrædder i kortenstål. Jævn jorden og placer den første kantliste. Når du placerer kanten, skal du arbejde fra hullet mod fanen. For ekstra sikkerhed kan du bukke over den nederste flig. Hvis du vil lave en bøjning, skal du først måle, hvor bøjningen skal være. Derefter kan du bukke falsens kant. Hvis vinklen skal være så smal som muligt, kan du skære kanten lidt til, så den bukker tæt. Tjek altid omhyggeligt, at kanten er i vater, når du sætter den på plads. Hvis du vil have et afrundet hjørne, kan du bare selv folde det om. Glem ikke at bestille følgende produkter, når du selv lægger en græskant. En flad skruetrækker, handsker, gummihammer, et vatterpas og en retskive. Det vil give dig en lige linje på din fals.